Yes, så er det jo dag, vi har den internationale handicapdag, og tillykke med det. Det er jo i dag, vi fejrer betydningen af, at vi alle sammen gerne skulle have lige muligheder her i samfundet. Og det er jo faktisk sådan, at der er noget ekstra at fejre i år, fordi at vi her i Europaparlamentet med mig som forhandler, nu går i gang med ganske vist vanskelige, men vigtige forhandlinger om det, vi kalder Accessibility Act, altså en tilgængelighedspakke. For første gang i årtier ser det ud som om, at vi kan lykkes med at komme igennem med bedre forhold for handicappede, når det handler om tilgængelighed for produkter og services. Det har været længe undervejs, det har været vanskeligt, men nu er vi på tærsklen til de her forhandlinger, og jeg glæder mig rigtig meget til at gå i gang med dem, så snart vi passerer nytår. Mit håb er så, at når vi næste år fejrer International Handicapdag, ja, så har vi faktisk noget et vigtigt skridt videre i at ændre forholdene, forbedre forholdene for handicappede. Så have en god dag.